Jeg hedder Kasper, og jeg vil gerne fortælle en lille smule om ild i dag. Når man skal prøve at lave noget ild, så skal man bruge 3 ting. Og det første, man skal bruge, det har jeg stående lige her. Det er noget, man kan brænde ind. Det kunne for eksempel være noget sprit, eller sådan en dejlig 100 sæde her. Det andet, man skal bruge, det er noget varme. For eksempel også en tændstik her. Ja, det gør sådan rimelig næsten. Det sidste, man skal bruge, det har jeg med i det her glas. Det er nemlig noget luft. Og alle de her 3 ting skal man altså bruge, hvis man skal lave noget ild. Så nu hvor jeg har de her 3 ting, så lad os da prøve at brænde noget af. Vi kunne starte med at kombinere sådan noget som en 100 sæde her, sammen med det her glas, hvor jeg har noget sprit, og så også lidt vand i. Ned ved det der. Og så fordi jeg ikke har lyst til at brænde mine fingre alt for meget, så tager jeg lige sådan en tang og holder fast med her. Sådan. Så har vi altså noget, der kan brænde, og der er masser af luft her, så nu mangler jeg bare at tilsætte noget varme. Det står jo bare fint og lidt. Og nu begynder den også at dampe lidt. Og nu er den altså slukket lidt, og der skete selv ikke noget som helst med 100 sæde. Grunden til det skete, det var, at sprit brænder ved en ret lav temperatur. Når det så begynder at brænde, så det vand, jeg havde kommet ind i spritten, den begynder at koge. Og papir, det brænder altså ved en højere temperatur, end det vand koger. Så der kommer aldrig nogensinde nok energi til at sætte ind til den her 100 sæde. Så det er et godt trick, man kan skræmme mor og far med. Nå, men det var det der med, at man skulle bruge noget varme. Men jeg havde også sagt, at man skulle bruge noget luft. Så nu vil jeg lige prøve at sætte ind til det her flertalslys, så kan jeg vise et lille forsøg, der viser, at der så også skal noget luft til, før at man kan sætte ild til ting. Sådan. Nu har vi altså noget varme. Der er masser af luft her rundt omkring, og så er der fyrfadslys, som kan brænde. Nu sætter jeg den her glas henover, og nu kommer der altså ikke helt lige så meget luft til. Så er det spændende at se, hvad der sker. Når ting skal bruge luft, så er det fordi, de reagerer med noget i luften, som hedder ilt. Det er altså det, der skal til, for at man kan komme til at brænde ting af. Så selvom der stadigvæk er masser af luft herinde, så kan man se, nu er der ikke mere ilt herinde, og så kan den altså ikke brænde. Der er stadigvæk masser af fyrfadslys, der er stadigvæk også varme, fordi der er nogle flamme, men det kunne altså ikke brænde længere. Nå, lad os prøve at se det på en lidt anden måde. Jeg har lidt noget mel her, og mel kan altså også brænde. Så lad os prøve at tage melet lige lidt her. Sådan. Og nu gider jeg ikke bruge de der tændstikker mere, så jeg har taget sådan en gasbrænder med her. Og lad os prøve at se, hvad der sker, når jeg varmer på. Ja. Der sker altså ikke rigtig noget. Der sker det, at melet det bliver sådan en sort, men og lugter rigtig dårligt, men det bryder altså ikke sådan rigtig brand. Og det er altså fordi, at vi har en hel masse mel her, og kun en meget lille overflade, så der kan slet ikke komme nok luft dertil. Så hvis jeg nu i stedet for tager det her mel ind i min mund og laver verdens største Marie-kiks snask ind i munden på mig, så kan I se, hvad der sker. Godt. Så kan vi altså få lavet prøve her. Så kan vi altså få lavet masser af ild. Bare fordi jeg vil sprede det her mel ud på et større område. Det sidste jeg har taget med her, det er noget kaffepulver. Det er sådan noget, man kommer i kaffe, hvis man ikke kan lide kaffe. Men det er så også meget sjovt at sætte ild til. Lad os prøve at se. Nej, igen. Det virkede altså ikke. Jeg tror, jeg prøver at gøre det samme en gang til. Hvis jeg nu får drysset det her ud, så kan jeg også kæmpe stor overflade, så der kan komme masser af luft til, og så kan det være, at vi kan få nogle flammer. Det gav nu en ganske fin og nydelig flamme. Så altså husk, hvis I skal sætte ild til jeres fælles hus, så sørg for, at der er masser af varme, at der er et hus, som I kan brænde af, og så skal der altså også være masser af luft.